sidder her og venter lidt på, at der skal komme en og have monteret en radioantenne. Det er min gode ven Martin, som også er pinstriper, som skal have sat en lille antenne på sin vogn. Og mens jeg venter, så sidder jeg lidt her og drømmer. Jeg ved godt, det er jo lidt intimistisk endnu, men på et tidspunkt, så bliver det her nok en rigtig god vogn at køre i. Hej, mit navn er Shane fra Shady Shane's Customs. I dag skal vi lave en sjov opgave. I dag skal der antenne på en lille knallertbil. Nå Martin, du skal have antenne på? Det skal jeg, med Red Fink. Ja, spændende. Skal vi kigge på det en gang? Jeg skal lige bruge den her til at se, hvor stort hullet skal være også. Det jeg gør nu er, at jeg bruger et såkaldt trinbord. Det er noget af det nemmeste, når man skal lave huller i karrosseripladen. Skal jeg lige prøve en gang. Det skal ikke laves alt for stort. Den skal bare lige gå ned. Den skal have lidt mere. Så kan den komme igennem der. Skal der ind i... Ja, hvis du kunne kravle ind i boksen og stoppe den her op igennem taget. Var det ikke en opgave, jeg kan klare? Det tror jeg, du kan, Martin. Du kan godt komme ud i din vogn nu. Hold kæft, mand. Så sidder den der op, Martin. Ja, det er sindssygt. Så var vi skal have antenne justeret den endelse bagover. Skal den stå lige op sådan? Ja. Okay. Så skal den være der. Så skal vi bare lige have pustet det der metal. Det tager fart med. Det gør det nok, ja. Ja. Så kom der sgu Red Fink på der. Nå Martin, så kom Red Fink op på taget. Ja, det var rigtig godt. Jeg vil sige til alle sammen, Martin han maler jo pinstriping. Det kan man jo godt se, når man ser lidt på hans lille køretøj her. Martin, kan du ikke fortælle lidt om, hvad er det pinstriping er? Ja, det er jo sådan en gammel form for at udsmykke sit køretøj, kan man sige. Startede vel egentlig med at være en slags stafferinger, og så blev det sådan deciderede små kunstværker hen ad vejen. Det er sådan lidt, vi havde de der skiltemaler i gamle dage hjemme. Det er sådan lidt hen eller den teknik, ja, som man bruger, ikke? Man kan sige, altså pinstripe-penslerne er nogle lange, hvor man til skiltemager tingene der bruger sådan lidt mere traditionel pensel. Ja. Så det er altså, ja nu har du, står vi her ved din lille vogn her, og der har vi jo nogle af de her streger, og det er pinstriping, det er jo tynde streger, som så enten, som her, former en form for mønster, det kan også være det, man måske mere kan kalde fartstriber, hen ad siden på en bil, ikke? Det er jo tanken, at der skal lidt mere på hen ad vejen. Ja. Vi kan prøve en gang at kigge over på den anden side af vognen. Ja, her er så nærmest sådan en form for firma-logo sat på. Ja. Fordi at det er tanken, at der skal være sådan et surf-tema over det hele. Men her der har vi jo, det er jo mere sådan,
ja, det er jo et logo, ikke? Altså, det er mere hen i skiltemaling, det her. Ja. Men stadigvæk kan man se, du har den her, du har jo kantstregen rundt, ikke? Jo. Som jo sådan er pinstriping, ikke? Kan man sige, ikke? En slags, ja, men man bruger ikke en pinstripe pensel til noget af det her. Okay. Det er simpelthen, hvad skal man sige, nærmest en traditionel pensel, at man bruger til det. Ja. Of a dying breed. Last of the dying breed. Jeg var ude og hente en Ranger i går. Det er ikke så meget, fordi jeg har brug for den, men ja, nu var den der jo, så kan man sige, hvorfor ikke? Man kan jo nok altid bruge et eller andet fra den. Det jeg vil gøre i dag, er, at jeg vil pille ladet af den og lægge det lidt væk, fordi at, jeg har flere i forvejen af de her lad. Det kan være, der kommer nogle dage, der skal bruge et. For at få ladet af, så skal man også have tankpåfyldningen ud af ladet. Så det vil jeg lige skrue løs. One horse towns and one night stands. Just like my daddy, I'm a traveling man.